Vi vil gerne forklare beviset for en potensfunktion. Når man har to punkter i en potensfunktion, altså x1, y1 og x2, y2, så passer de ind i funktionen for en potensfunktion, som jo altså er den, I kan se her. Så der kan man sætte tallene ind. Så kan man så dividere de to ligninger med hinanden ved hjælp af potensreglen, som står herover, som altså gør, at man får eksponenten uden for parentesen i stedet for inde i parentesen. Ved hjælp af den logaritmeregel, vi har herover, så kan man rykke eksponenten ned foran, i stedet for at have det heroppe. Og det kan vi så se her, hvor a er blevet rykket ned foran. For at få a isoleret, dividerer vi med log x2 divideret med x1 på begge sider af lighedstegnen, så vi når frem til det her. Nu når vi så er her, skal vi bruge den sidste logaritmeregel, som er lige her. Det betyder så, at i stedet for at der står log x2 divideret med x, Nu når vi så nået hertil, skal vi bruge den sidste logaritmeregneregel, som er den her. Det betyder så, at når der står log y2 divideret med y1, så skal man sige log y2 minus log y1. Og det er derfor, vi kommer frem til det her hernede, som så også var det, vi startede med. Nu har vi så bevist formlen for a i en potensfunktion.